Nej. Ja. Om 5, 4, 3, 2, 1. Værsgo. Goddag, Ulrik. Rasmus. Godt. Velkommen til. Tak. Rasmus, hvad er det, din stilling er ude i Djurs Sommerland? Jeg er administrerende direktør. Administrerende i direktør. Djurs Sommerland. Tak fordi du kunne komme. Jeg tænker, kan du lige starte med at give os jeres version af hændelsesforløbet? Hvad skete der derude? Der sker det, at Piraten, vores kendte rutsjebane i Djurs Sommerland, den bagerste vogn, den ryger simpelthen af på en af turene, og 4 mennesker kommer til skade. Ulykkeligt. Det skal vi vide. Hvad er årsagen til, at det sker? Lige nu, så ved vi det faktisk ikke, fordi vi har sat vores teknikere til at undersøge sagen, men jeg har ikke fået information om det endnu. Du har ikke fået information om det endnu. Hvad er årsagen til, at du ikke har fået de informationer endnu? Det kan være, at teknikeren ikke har fundet ud af det endnu. Det kan jo være, at det er en teknisk fejl. Det kan være, at det er svært at finde den fejl. Ja, jeg tænker, at vi har lige haft en flykatastrofe. Der kan de finde et svar på 24 timer på et bjerg, på et fly, der forsvinder i massive bjerge i et sted i Frankrig. Og I har haft 24 timer på en, må man sige, forholdsvis simpel opgave, og I har ikke kunne finde svarene endnu. Nej, men det er også leverandørerne, det hed en time af rutsjebanen. Ja. Det kan også være, at de har haft svært ved at undersøge sagen nærmere. Ja. Har I tilkaldt dem, eller hvordan er det med det? Nej, det kommer ud fra, de har et samarbejde med et teknisk institut i Aarhus. Så I har simpelthen ikke valgt dem, der har produceret rutsjebanen? I har simpelthen ikke valgt at kalde dem ud for at kigge på sagen? Sådan rent fysisk at være ude i parken? Nej, som sådan ikke. Nej. Men dem fra Aarhus, dem har vi kaldt ud. Dem har I kaldt ud? Ja. Godt. Hvad hedder det? I skriver jeg lige præcis på Facebook i går, det lægger jeg mærke til, at der står, det er en elektronisk fejl, der har forårsaget ulykken. Men jeg hørte jo også, jeg læste også i Ekstrabladet, der havde været nogle interviews, og der stod, at det var manglende vedligeholdelse. De mener derfor en time, der er årsagen til at den her ulykke sker. Hvad siger I til det? Det tror jeg simpelthen ikke på, for vi går meget op i, at vores maskiner, de er vedligeholdt selvfølgelig, og at vores medarbejdere, de er veluddannet til at stå, især ved Piraten, da det er en meget stor rutsjebane. Så sikkerheden, den skal bare være i orden. Og hvordan uddanner I jeres sikkerhedsteknikere? Det ved jeg faktisk ikke. Det ved du ikke. Men alligevel kan du godt stå inden for, at det arbejde, de laver, det er godt nok. Ja, det kan det godt. Hvor tit servicerer I de her, eller hvor tit servicerer vi ligeholder i Piraten? Det gør vi faktisk en gang om ugen. En gang om ugen? Ja. Hvor vi tjekker, om teknikken er i orden og så videre. Ja. Og sidste gang I tjekkede den, hvad viste resultaterne der? Der fandt vi ingen fejl. Der fandt I ingen fejl. Hvad hedder det? Hvad med I siger på hjemmesiden, I har et best of the best medarbejder. Yes. Jeg har prøvet at søge på hjemmesiden efter kravene til jeres medarbejdere. Så jeg tænkte, at jeg ville blive glad, hvis du lige kunne vise mig, hvor det står henne. Ja. Nu skal jeg lige finde uddannelsen. Det er også okay, hvis du ikke lige kan finde det nu. Du kan ikke lige finde ud af, hvor det står. Men du kan garantere, at I har et sted stående. Ja, det kan jeg. At I har, det er ikke bare noget, I snakker om, men det står også rent faktisk et sted. Ja, jeg kender en, som har søgt ud her i år, og han sagde, at der var nogle krav til, altså der stod sådan, at de skulle være seriøse og respektfulde og så videre. Så du kender en, selvom du er administrerende direktør i firmaet her, så kender du en, der har søgt derude? Ja, altså men du kender ikke selv, hvad der står?
Jo, det er det, jeg siger. Nå, okay, godt. Så det er ikke dig, der ved det, men du ved det fra en anden. Hvad med... Ja, vi har lidt tid. Hvad hedder det? I hvilket omfang tror du, I kunne have forhindret den her ulykke? Ja, altså det kunne vi jo nok have gjort ved at have sikret selerne og så videre noget mere. Ja. Men i forvejen så tjekker vi jo seler og teknik hver gang vi sender en rutsjebane afsted. Men det er jo, hvis det er en elektronisk fejl, så er det jo lidt svært at finde den inden. Fordi der er jo ligesom, når man sender den afsted, så er der jo sådan nogle... Man kan ikke sende den afsted, hvis der ikke er seler og fast og det der. Men hvad er der så sket? Det er, som vi siger, det er en elektronisk fejl. Men så kan den godt sendes afsted. Som, ja. Eller nej, ikke. Vi har ikke, den registrerer jo ikke den her elektroniske fejl. Den må jo være opstået, mens den er kørt rutsjebanen. Godt. Jeg vil godt sige tak for interviewet. Tak fordi I kunne komme. Tak for det. Det var det.